Nej. Har du nogensinde tænkt over, hvad det egentlig er i dig, som du skal føle, for at du rent faktisk får fornemmelsen af, at det har været en god træning? Vi har alle sammen sådan nogle underliggende parametre ind i os, som vi lige skal lave sådan en checkpoint ved, før at det føles som en god træning, eller som at den fik jeg noget ud af, eller at jeg har gjort noget rigtigt for mig selv. Vi har alle sammen nogle, og de er samlet op i løbet af vores mere eller mindre lange sundhedskarriere, træningskarriere. Men det ligger hele tiden sådan underliggende. Vi lægger ikke nødvendigvis mærke til den på vores, hvad skal man sige, vores intellekt kan godt have en idé om, hvad der er rigtigt for os at gøre. Det kan da være, at vi har været til en fysioterapeut, eller hvad det nu er. Vi får nogle øvelser, som vi ved, det er bare rigtig, rigtig godt, fordi så har jeg ikke ondt i min hofte mere, eller så har jeg ikke ondt i mine skuldre mere. Så kælder vi måske godt klichéen, i hvert fald mange af os gør. Altså får vi lige gjort det, mens det gør ondt, men så glemmer vi alt om de øvelser igen. Så selvom vi har en idé omkring, at de selvfølgelig er super gode og vigtige, og de vil hjælpe, men vi får dem ikke gjort. Det er fordi, igen, vi har en underliggende følelse af, hvordan træning skal føles, før at det er fyldestgørende, før vi får en positiv respons i kroppen af det. Så det er ret relevant at prøve at kigge på, hvad det er for noget, der egentlig skal til, før at man får den her yes-følelse. Jeg gjorde det godt. Så det ikke kun er hovedet, der ligesom pukler os igennem. Det er der selvfølgelig nogen, der har en jernvilje, der kan. Men langt de fleste af os har nogle følelsesmæssige parametre, der skal opfyldes, før at vi rent faktisk får noget som helst positivt ud af det, vi har gjort. Og det kan rent faktisk sagtens være, at man skal have presset kroppen til det yderste. At hvis man ikke kunne mærke lungerne, hvis man ikke kunne mærke, at musklerne de brændte, eller hvis man ikke svedte de typiske 3 parametre, hvis man ikke har mærket nogle af de 3 ting, jamen, så får man ikke den her respons, den her positive respons ind i kroppen. Og så kan det godt være, at man indser, men det er også godt ikke at træne hårdt hele tiden, og men det kan min skulder heller ikke holde til, eller så man kan rationere sig frem til, at det er okay, men man får ikke nogen positiv respons indeni, fordi vi følelsesmæssigt har nogle beliefs, som jeg har snakket om før, men nogle parametre, som vi ligesom har sagt, yes, det der, eller vi har ikke engang sagt det, vi har bare accepteret, at det er sådan, det er på et eller andet tidspunkt i vores liv, og så har vi taget dem med os. Og det kan jo sagtens være, at vi har skabt dem, da vi var 16 eller 20, og udødelige. Så man kunne presse sig selv, så man kunne syre i de muskler, så man kunne svede fuldstændig vanvittigt at lave pøl omkring sig. Og man måske på en eller anden måde har tænkt, det var fandme fedt. Kæft, det var fedt. Ja? Og så tager vi det med os op igennem 20'erne og 30'erne og 40'erne og 50'erne og 60'erne og 70'erne. Og fordi vi stadigvæk har den følelsesmæssige, eller det følelsesmæssige behov, der ligesom skal belønnes, eller det skal ligesom, det er sådan en checkpoint. Yes, jeg fik svedt, eller jeg kunne mærke mine lunger, eller jeg gav alt, hvad jeg havde, eller jeg kunne virkelig mærke mine muskler, de syre. Det er sådan de typiske parametre. Ja? Så prøv at opdage i dig selv også næste gang du træner, eller også bare du tænker på træning. Hvad er det ligesom, der skal opfyldes i dig? Ikke op i hovedet, men følelsesmæssigt for, at du rent faktisk føler, at det var fedt, og det var rigtigt, og det var godt. Ja? For der ligger noget der nedenunder, og det er uhyre vigtigt, synes jeg, at få opdaget, hvad det egentlig er. Fordi det her med at svede meget, jamen det har jo ikke noget at gøre med din sundhed. Det har jo noget at gøre med, hvor god din krop den er til at regulere din varme. Jamen det kan man selvfølgelig godt få en hyper excitement kørende op over. Og det er rigtig, rigtig godt at kunne. Men det har bare ikke nødvendigvis noget at gøre med din sundhed, eller hvor meget du fik ud af træningen. Overhovedet ikke. Og det samme med det her med syre i musklerne. Jamen hvad der sker, hvad vi mærker, når det syre i musklerne? Jamen det er musklerne, der ikke ligesom får noget ilt nok, og de får ikke affaldsstofferne ud. Så det er ligesom kroppen, der sådan ligesom siger, hey, hallo, prøv lige at, jeg virker snart ikke mere. Gør lige noget ved det. Igen har det ikke rigtig noget at gøre med, hvor meget vi har fået ud af vores træning eller vores sundhed for den sags skyld.
Og det her med, hvordan vi mærker pulsen, den pumper, og vi mærker, at det måske ligefrem brænder i lungerne, eller vi kan smage den her blodsmag, jernsmag i munden, som vi måske alle sammen har prøvet på et eller andet tidspunkt. Jamen, det har noget at gøre med, hvor hurtigt hjertet det slår, og hvor meget vi har presset kroppen. Men når vi bare begynder at forstå en lille bitte smule omkring puls og vejrtrækning, så det at bare kunne presse det til det yderste har intet at gøre med, hvor god du er til at mestre den del af dig. Vejrtrækning er et kæmpe redskab, som ikke bare skal trykkes ned med fuld gaspedal. Det har intet at gøre med at mestre det. Det er bare at presse det til det yderste. Så det bliver det ikke bedre af. Overhovedet ikke, tværtimod. Og hjertet er altså en muskel, så hvis det bare bliver ved med at pumpe helt hurtigt, jamen så den muskel, den bliver også bare stille og roligt større og større og større. Og det er der i hvert fald nogle elitesportsudøvere, der har fundet ud af, at det giver også nogle komplikationer. Så det har ikke nødvendigvis noget som helst at gøre, det har ikke noget som helst at gøre med vores sundhed, eller hvor meget vi rent faktisk vil få ud af træning. Ja, kan I følge mig? Så rent intellektuelt, så kan vi godt, blive klogere, ja, men det ændrer ikke på, at vi stadigvæk mangler den fede respons på en dopaminfølelse af, yes, jeg gjorde det rigtigt. Så det er nogle af de her beliefs, som sidder og rent faktisk snyder os lidt for den her glæde ved at træne, fordi at det ikke føles helt rigtigt. Hvis vi ikke har svedt, eller hvis vi ikke har givet os alt, hvad vi kunne, eller hvis vi ikke har syret i musklerne, hvis vi ikke kunne mærke det, så får vi bare ikke den her respons i kroppen. Og det kan vi måske køre på intellektuelt et stykke tid. Men hvis vi ikke får kigget på de beliefs, det er første skridt, som I allerede kan gøre nu. Og nogle af dem vil forsvinde, bare det I kan se dem. Men for at få virkelig glæden ved at træne igen, så skal man stille og roligt have pillet de der, ligesom ukrudt i haven, så skal de der beliefs lige over i skraldespanden. Ja? Er der nogen, der sidder rigtig godt fast, så kan det være, at man skal have hjælp til at trække dem ud. Men prøv lige, bare lige det, I bliver bevidst næste gang I træner. Gud, hvorfor synes jeg ikke, det gik godt i dag? Var det fordi, jeg ikke løb så hurtigt, som jeg plejede? Eller hvad er det? Gå på opdagelse i det. Så jeg opfordrer jer til at dykke ind i, ja, det er fint nok, min hjerne siger en ting, men hvad er det egentlig, jeg følelsesmæssigt reagerer på? Fordi det styrer der nedenunder, uden vi lægger mærke til det. Ja, vi vil gerne have en positiv respons. Mega fed, pissefed positiv respons, hver gang vi har trænet. Ikke også? Selvfølgelig. Men uden at det skal gå ud over vores sundhed, eller vi skal ondt i skuldrene, eller vi skal syre til, eller have det ubehageligt. Det er absolut ikke nødvendigt. Det er den største belief overhovedet i træningsindustrien. Ja, men det var bare lige det, jeg ville sige. Take care derude, og have da en nice dag.